det her, det er så det batteri, som sættes i før 10 minutter virker. Det skal man bare putte i. Sådan her. Så virker det hele. Så tænder man herover. Så kan man sige pedal assist. Altså hvor meget den hjælper en. Det kan vi se, nu er den helt fuld. Så. Og der kan vi se hvor meget batteri er tilbage på den. Og så ringklokken. Og selvfølgelig bremserne. Helt cylinderen. Og en klap samtidig. Den er også rigtig god til at køre i terræn. Yeah! Nu ser vi Nikolaj. Han yder ikke særlig meget. Og alligevel så cykler han op af en bakke. Yeah! Nu prøver Nikolaj uden strøm. Nu kan I se, nu yder han meget mere. Han står rent faktisk op på cyklen. Jeg kørte Norden over. Så jeg bliver dækket. Og han kommer rent faktisk op. Det er noget nos. Ja, jeg yder ikke en skid. Mhm.